Ejer du en detailforretning, så oplever du måske den hårde konkurrence fra de store butikskæder med deres slagtilbud, kundeklubber og fordelsprogrammer, suppleret med konkurrencen fra internettet, så det bliver sværere og sværere for dig at køre en fornuftig forretning. Oplever du samtidig flere og flere kunder, der bare oser og ikke handler, eller får vejledning, finder det, de har brug for, men alligevel svigter dig og vælger at handle et andet sted? Med Ondodots har du nu chancen for at gøre noget ved situationen, og på en enkel, let og overkommelig måde tiltrække og fastholde dine kunder. Du kan tilbyde interessante medlemsfordele i form af rabatter, særlige arrangementer og kampagnetilbud, mulighed for kundefeedback, så kunderne oplever, at de bliver lyttet til, og mulighed for aktivt at gå i dialog med kunderne, uanset tid og sted. På den måde vil du få knyttet dine kunder tættere til dig, og du vil komme til at opleve, at de køber mere og på tværs af dine varegrupper og serviceydelser, at prisen ikke altid er den vigtigste faktor, at konkurrenterne har svære ved at lokke dem væk fra dig, og at de anbefaler din butik til venner, familie og kolleger, så du får flere kunder. Alt sammen noget, som giver dig bedre omsætning og indtjening. Ondodots løsning måler sig med de systemer, de store detailkæder anvender, kræver et minimum af IT-udstyr, som du sikkert allerede har, og du behøver ikke at være ekspert. Løsningen er billig at etablere og drifte, og det tager dig mindre end 5 minutter at etablere. Så kan du være i gang. Lyder det alt sammen for utroligt? Så se videoen om introduktion til Ondodots og se, hvordan du gør.